BMI Brikken, der er en landsdækkende forening, arrangerer senere på foråret sit årligt tilbagevendende triathlon, hvor målgruppen er overvægtige kvinder og mænd. Derfor har vi sat foreningens formand, Gitte Haag, stævne på Herlufsholm Idrætscenter, hvor hun fortæller om arrangementet. Vi overlader ordet til Gitte. Jamen, vi står jo ude i Herlufsholms Idrætscenter i Næstved, hvor vi i BMI-brikken, en landsforening for overvægtige og tidligere overvægtige, for fjerde år i træk holder en triathlon kun for overvægtige og tidligere overvægtige. Og når vi kommer til dagen, så starter de først i svømmehallen med 400 meter svømning. Så skal de ud i skiftezonen, hvor der er klar til at tage hjelmen på og ud på en rute rundt i Næstved på 18 km tilbage hertil. Og så er det her på banen, at den sidste disciplin den afvikles, og det er 4 km løb. Og så vil man tænke, overvægtige og løb, det er måske ikke så nemt. Og det er det heller ikke, men det er også tilladt at gå. For med BMI-brikkens BMI-tri, der handler det ikke om at komme først i mål, men at komme i mål, simpelthen at gennemføre. Kom ind i svømmehallen, og det er så her, hvor vi har den første disciplin, 400 meter svømning. Der kommer tre personer i hver bane, og der er seks baner i alt. Der er nogen, der vælger at løbe ud efter de 400 meter, så løber de ud direkte til skiftezonen og er våget, og så står de ude i skiftezonen og lige får tørt sig lidt og får, bare lige tager nogle cykelshorts på og en trøje, og så afsted på næste disciplin, de 18 km cykling. Der er også andre, der siger, nej, det har jeg ikke lyst til. Jeg går stille og roligt ind i omklædningen, og der er det netop det der dejlige, at vores triathlon ikke handler om at komme først, men bare at gennemføre. Så tiden er ikke så afgørende på nogen måder. Men det er helt op til hver enkelt. Hvis jeg skal fortælle lidt om, hvad man får ved vores BMI-triathlon, så er det jo ud over en fantastisk god dag, hvor der er et helt unikt sammenhold. Så får man sund motion, og man lærer nogle nye mennesker at kende. Man lærer måske også selv, at jeg kunne sørme godt. Altså simpelthen den der succesoplevelse ved, at man gennemfører 400 meter svømning, 18 km cykling og 4 km løb / gang. Det er gratis i år at deltage i BMI-tri, fordi vi har fået nogle penge, først og fremmest fra Spar Nord-fonden, som har givet en klækkelig sum penge. Så har vi, som man kan se på plakaten, forskellige sponsorer, der har givet. Mærk Næstved, Næstved Kommune har givet 10.000 kroner. Prinslav Privathospital har givet 20.000 kroner. Y-Mens Club i Næstved har givet 2.000. Og så er der et firma, der hedder Fit for All, der sælger sådan nogle vibrationsmaskiner, har givet 5.000 kroner. Så er der også en række privatpersoner, der har givet penge. Og det er også mange af de tidligere BMI-tri-deltagere, der har valgt at donere nogle penge, fordi de bare havde det sådan, at vi skal kunne rejse de her penge for, så kan lave det som et gratis arrangement. Og gratis er vel næsten også lige med, jamen så får man ikke noget. Men det er så ikke tilfældet her. Her der kan I se de tidligere års BMI-tri-trøjer fra 14, 15 og 16.
I år får deltagerne, selvom det er gratis at deltage, så får de en trøje, de får en medalje, og de får vand, frugt og en proteinbar, sådan en after training bar. Vi holder det i et tæt samarbejde med den lokale triklub herude for HG. De har chipsystem og sådan noget. Det koster en hulens masse penge. Men fordi vi så laver det i et samarbejde med dem, så støtter de op omkring med, at vi låner deres chip og sådan noget. Så, og vi har tidligere holdt det i samarbejde med dem, så det fungerer rigtig godt. Så kan jeg måske sige lidt om, at det er jo sådan så, at man stadigvæk kan nå at tilmelde sig, hvis man nu har fået mod på det. Det kan man gøre indtil den 7. april, så der er ikke så lang tid til, men det kan nås endnu. Og det kan man gå ind på vores hjemmeside, bmibrikken.dk, og læse mere. Vi har også en Facebook-side, hvor man kan søge BMI-brikken, og så på den måde finde frem til flere informationer. Det helt unikke ved BMI-brikkens BMI-tri, det er, at det er kun for overvægtige eller tidligere overvægtige. De fleste kender den der fornemmelse af, at man ved godt, motionen er sund, hvis man gerne vil tabe sig. Men tanken om, for eksempel nu vi står her ved svømmehallen, tanken om, at man skal gå ind i omklædningsrummet, tage alt tøj af, stå under bruseren, nøgen, og man står ved siden af en tynd, smuk mand-kvinde, allerede der, så har de fleste tænkt, nej, jeg bliver bare hjemme. Her der er det netop, at det kan godt være, at man står som overvægtig ved siden af en tynd person, men så ved man, at personen har været overvægtig. Og så kan man sige, jamen, hvordan kan vi kontrollere det ved tilmeldingen? Jamen ved tilmeldingen, der skal man opgive sin før- og nuvægt. Jeg kan sige lige på nuværende tidspunkt, så hvis vi tæller kiloene sammen, så snakker vi altså over 10 tons, der er tilmeldt. Helt fantastisk. Så vi glæder os rigtig, rigtig meget til den her fjerde BMI-tri i vores forening. Hvis jeg skal fortælle lidt om BMI-brikken, så er det en forening, der blev startet i efteråret 2012. Vi har haft langt over 40 arrangementer på de år rundt i hele Danmark. Det er lige fra informative foredrag om, hvilken vej kan man gå, hvis man ønsker et vægttab, til vores triathlon, som er meget populær. Vi har haft foredrag med hypnotisører og klaviante, som kan gå ind og prikke til nogle ting, der måske kan være årsagen til, hvorfor man er blevet overvægtig, eller hvorfor man er overvægtig. Vi har haft en del foredrag med en plastikkirurg. Det er Danmarks bedste og den mest anerkendte i alle kreds, Andreas Prinslav. Han har støttet os i foreningen lige siden starten i 2012. Han er en del af vores ekspertpanel i foreningen. Der har vi et ekspertpanel, hvor medlemmer gratis kan stille spørgsmål til læger, diætister, psykolog, seksolog, socialrådgiver og forskellige læger. Blandt andet en læge, som har været med til at udfærdige retningslinjerne til sundhedsplejerskerne i Danmark. Så vi er sådan en forening, der sætter meget fokus på det informative. Og netop vores BMI-tri er også en del af det informative, fordi vi her viser, at motionen det er også vejen frem, hvis man vil opnå et vægttab. Så er der nogen, der kan sige BMI-brikken. Hvad pokker er det? Det var dog et mærkeligt navn. Hvorfor hedder I ikke noget med forening, ditten eller datten? Det er egentlig meget nemt at forstå, hvis jeg forklarer det. BMI, det er jo Body Mass Index. Det er en værdi, hvor man kan finde ud af, er jeg for stor, er jeg for lille, hvor ligger jeg henne? Brikken, hvor kommer det så fra? Der forestiller vi os, hvis vi nu siger, at den her plakat, den er et puslespil. Der er en masse brikker her, og nu har jeg samlet puslespillet.
Hvis nu vi fjerner en brik, der mangler en brik, så kan jeg ikke samle hele puslespillet. Og det samme ser vi i foreningen, hvis man skal have succes med et vægttab, jamen så skal alle brikker være til stede. Det være altså kost, motion osv. Altså alle brikker skal være til stede. Og det er der i navnet, det kommer. Første gang, vi holdt BMI-tri, det var også her i Halvholmens Idrætscenter i 2014, og der var der 110 tilmeldte. Og da vi fik ideen til det i samarbejde med et par andre, som ikke er med i bestyrelsen i foreningen, så tænkte vi, nå, hvad kommer der? Måske 20, måske 30. Vi havde egentlig ikke nogen sådan kæmpe forventninger til at... Og slet ikke 110, det havde vi aldrig nogensinde forestillet os. Og når vi snakker med andre, eller snakker med triathlonklubber rundt i Danmark, så er de simpelthen vildt imponeret over 110 tilmeldte. Og i særdeleshed, fordi målgruppen er, som den er. Fordi sådan noget som tri, det er faktisk meget nedadgående rundt i Danmark. Mange de vælger kun at løbe eller kun at svømme. Men vi mener faktisk, det er vigtigt at holde fast i det her koncept med de tre discipliner. Fordi hvis ikke man er vant til at motionere, så kan det godt være, at man bagefter vores triathlon siger, puh, det der svømning, det er bare slet ikke mig. Eller cykling er slet ikke mig. Men man måske, sandsynligheden for, at man finder én ting, af motionen, man godt kan lide. Den er til stede, fordi der er ligesom tre discipliner at vælge imellem. Så derfor holder vi fast ved det koncept. Jeg kan også sige, at det første år, vi holdt det her i 2014, der gik jeg en tur ned til centerbanen sammen med statsminister Lars Løkke Rasmussen. Han kom forbi, der var han ikke statsminister dengang, der kom han forbi for at se, hvad pokker det her for noget, en triathlon for overvægtige. Så vi gik og fik os en rigtig god snak om, hvorfor finder vi på at lave sådan noget, og hvad betyder det for deltagerne. Og, jamen, han var meget interesseret og spørgende, og der var faktisk rigtig mange af deltagerne, der satte pris på, at der også altså fra politisk side var åbenhed om, eller interesse for det. Man kan så sige, hvorfor gør man ikke noget mere for de overvægtige i Danmark? Ja, jeg ved det ikke, jeg forstår det simpelthen ikke. Fordi det er sådan i systemet, at når du fylder 18 år, så er du overladt til dig selv. Der er ikke nogen hjælp at hente, altså der er ikke nogen, der kan støtte dig op. Det kan godt være, at du kan komme i et sundhedscenter et par gange eller i et kort forløb. Jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor man ikke laver noget mere kun for overvægtige. Det vil gøre det meget nemmere. Bare sådan noget som til svømning. Hvis der en gang om ugen var lukket for normalvægtige, jamen så kun for overvægtige, der kunne komme. Det ville jo være fantastisk. Altså, lige så vel som man ude i varmevandsbassinet i Birkbjerg har hold kun for gigtpatienter, jamen hvorfor så ikke også have noget i for eksempel varmevandsbassinet kun for overvægtige. Jeg synes måske, at man for samfundsmæssigt godt kunne åbne op og gøre noget mere. For der er jo ingen tvivl om, hvad overvægt det kan medføre. Det er jo i sidste ende ganske alvorligt. Det kan medføre død, men det kan medføre først og fremmest en del livsstilssygdomme. Så jeg synes, man burde gøre noget mere. I BMI-brikken, der har vi en gang prøvet at sætte fokus på overvægt allerede for barnsben. For desværre er det sådan i dag, at der bliver flere og flere overvægtige børn. Og vi tænkte, hvad kan man gøre for at rette op på det eller sætte fokus på det? Jeg er selv gammel radiojournalist og på den måde kender jeg en del musikere, og så var der en eller anden i foreningen, der så siger, jamen du kender så mange, kunne I ikke lave sådan en forkendte til at male? Så det gjorde vi. Vi lavede simpelthen noget, vi kaldte mal for en sag, og det endte med, at vi havde 200 malerier, som blev solgt på Laurits.com,
Og pengene, der kom ind, blev så brugt til at hjælpe forældre med overvægtige børn, hvor vi var rundt i Danmark med nogle informative foredrag med en læge, som kunne fortælle om, hvad det betyder overvægt og hvad det betyder ved børnene. Og så brugte vi skuespillere og danser Silas Holst, som kender til det at blive mobbet. For som barn, der er det jo bare desværre en følgesvend, at man, hvis man er overvægtig, så som regel bliver man også mobbet. Jeg lovede mig selv, dengang vi havde skaffet de der 200 malerier, så lovede jeg mig selv, og nok også min mand, at jeg aldrig mere ville gøre det igen, fordi det var måske lidt stort arbejde, eller i hvert fald, det fyldte meget at have 200 malerier derhjemme. Så vores hjem var ikke så anvendeligt i perioder. Nå, men som sagt lovede jeg mig selv og min mand, at jeg aldrig ville gøre det mere. Og så alligevel blev jeg overtalt af bestyrelsen i efteråret til at gøre det igen. Så nu er vi i gang igen. Vi har... Og også næste gang her, der er det med fokus på børnene og overvægt. Og den vil vi så kombinere med netop det med motionsdelen. Så der skal det ikke være det informative arbejde, men der skal det være sådan et arrangement i stil med BMI 3. Kun for børn og deres familie. Og så kan det være, at man deler discipliner imellem sig. Det kan være, at mor er smadret god til at svømme og... Far kan cykle, og barnet kan løbe, så man må dele disciplinerne imellem sig. Men vi startede der i efteråret, den 12. november, tror jeg det var helt nøjagtigt, hvor jeg fik både de gamle 70'er-band Sweet & Slate fra England, der malede, og Susie Quattro, sangerinden, også vildt populær især i 70'erne, fra den amerikanske sangerinde. Hun endte med at lave to malerier, fordi hun elsker at male. I sidste måned her, eller for et par måneder siden, der var jeg i København inde på Christiansborg og aflevere lærreder og malergrej til en række af politikerne på Christiansborg, men også rundt i forskellige ministerier, hvor jeg tror, det er en 6-7 ministre, der er i gang med at male i øjeblikket. Ja, og så gradvist så får jeg samlet de der malerier. Der er ikke noget hast i det. Det kan være det første om et år, at vi er klar med det. Men det skal have den tid, det skal have, og vi skal have det antal malerier, vi mener er egnet for. Vi kan få nok penge til at kan lave det her arbejde. Så.